I dag der vil jeg lige vise jer en lille anmeldelse af et transportabelt oplader, som man kan bruge til sin iPhone. I det her tilfælde der er det så en iPhone 3GS, den som jeg har her. Der har jeg lige kommet sådan noget bagpå, så den ikke ridser. Så kofferet ikke bliver ridset. Nå, men det drejer sig om, det er den her. Og den går simpelthen ud på, at hvis man er meget på farten, og ikke kan oplade sin iPhone i et strømstik, så kan man bruge den her. Og ja, den er lavet som et cover faktisk. Og lad os prøve at se bagpå. Der er batteriindikator her. Og en knap, så man kan se, hvor meget batteri man har på. Det svarer til, jeg tror cirka, at den kan tage, hvis du starter fra en 50%. Så går den nok op til 100. Der, og hvis du starter 25, så er den nok lidt over 75. Så det er sådan en halv opladning på, den kan gøre på sådan en hel batteri her. Hernede under, der har du USB, sådan, så du kan oplade den, når du så kommer hjem. Og det smarte her, det er så, at du har on-off-knap. Det vil sige, at du kan godt have den på hele tiden, uden at oplade. Og når du så har brug for at oplade, så kan du så tænde den, hedder det. Men jeg kan lige prøve at vise jer, hvordan. Nu går den nok lidt stramt i, nu når jeg har det her på, men lad os prøve at se. Men så tager man bare herop og slider den ned. Kan se, der er lige lavet sådan et lille hak der til kameraet. Og så tager man den simpelthen bare og skubber den ned. Og så skal man lige sikre sig hernede, at man rammer, skal I se, om jeg kan ramme der, at man rammer portconnectoren. Lad os prøve at se. Men jo, den går lige. Så er den i. Og så sidder den så. Så bliver iPhone så lidt større bagpå, men det er til at leve med, og det er ikke fordi, at det er den helt vildt store vægt, at den ligger til. Men lad os prøve at se, hvad der sker, når jeg trykker på knappen hernede. Til oven. Så oplader den straks. Og det er jo vældig smart. Og man kan, jeg ved ikke, om man kan se det lille ikon derop. Sådan der. Så oplader den sig. Og så kan man så bare bruge den helt normalt.